Men det er så godt. Ja, det var så godt. Ja. Ja, det var dit første græs. Ja. Det var så hyggeligt, ikke også? Ja. Chip, chip, chip. Det var så hyggeligt, hva'? Ja. Åh, det var sjovt at lege med, hva'? Ja, det var sjovt at lege med, ikke også? Ja. Ja, det var sjovt at lege med. Ja. Det blev vi da ikke upopulære på, det her, hva'? Nej, det blev vi ikke upopulære på. Hva? Nej, det gjorde vi ikke. Nå, er du yndig. Ja, du er så yndig, ikke også? Lige hen og hen og vand. Ja, det var godt. Jeg vil så med dig. Hva? Og det er så hyggeligt. Ja, og der var noget mad derovre. Ja, der var noget mad derovre, ikke også? Ja. Chip, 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 chip. Ja. Ja, du er så dygtig. Ja, det er du.